Vi har lavet et budget, som om vi var 18 år og stadig boede hjemme. Vores indtægter de kommer fra vores løn, som er på 2.000, og vores SU, som er på 1.300, og det giver et sum på 3.300. I gennemsnit af måneden, der bruger vi på tøj og sko 250 kroner. Og i kosmetik, der bruger vi i gennemsnit 200 kroner. Og kosmetik er noget vigtigt for os piger. Vi bruger 100 kroner i gennemsnit om måneden på mad, fordi vi stadig får mad derhjemme. På fester, der bruger vi omkring 200 kroner i gennemsnit om måneden. Og på vores ungdomskort, der bruger vi 100 kroner i gennemsnit. Og så bruger vi 300 kroner på fornøjelse, og fornøjelse det kan være caféture eller biografture. Og så bruger vi 375 på personlig pleje, og det kan være for eksempel tandlæge. Og så har vi lagt 700 kroner i vores opsparing hver måned, fordi vi sparer sammen til at flytte hjemmefra.